Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Kjell Nederst, vi taber desværre 1-0 til Vejle. Hvad blev dine øjne afgørende for, at vi tabte kampen? Ja, det første mål. Jeg synes, at drengene de hele første halvleg er det hold, der trykker på og forsøger at skabe kampen, som man nu kan på de her betingelser. Og det kan jeg kun rose dem for. Efter 0-1-mål er det også os, der forsøger, og vi rammer også stolpen og har på lige ved næsten. Men der er også mange af de ting, som er lovende angreb, som ruller ud i sandet, fordi at det er nogle rigtig svære arbejdsbetingelser for spillerne. Det første mål bliver ofte afgørende i sådan en type kampe her, men jeg kan ikke komme efter holdet, fordi der er simpelthen alt for mange tilfældigheder. Kollektivt og udtrykket og så videre, det er jeg rigtig godt tilfreds med. Så er der altid nogle enkelte beslutninger, men så skulle man nok selv løbe rundt herinde for at se, hvor svært det er. Og det er jo drønhamrende ærgerligt, at det er de arbejdsbetingelser, spillerne de skal levere deres arbejde på. Der er allerede en kamp igen på onsdag, det bliver under andre arbejdsbetingelser, fordi det er noget andet underlag. Hvad tænker du om den kamp? Jamen, jeg tænker, at det gode ved den her periode, det er, at der kommer en masse kampe. Og der handler det om, at vi er mentalt stærke, både når vi vinder, og når vi får et ærgerligt resultat som i dag. Fordi det er jo en kamp, der bare skal ende uafgjort, hvis ikke vi selv kan score. Og nu får vi heldigvis en ny kamp med det samme, vi kan forberede os på. Et af vores store mål at forsvare vores pokal triumf fra sidste år i Sydbank-pokalen. Så det handler om, at vi kommer ud og leverer over to kampe det, der skal til for at bringe os i semifinalen. Hvad betyder det, at det er, som du selv siger, over to kampe og ikke kun bliver afgjort på en enkelt aften? Jamen det betyder selvfølgelig, at du taktisk skal være dygtig og udvalgte mål kan blive afgørende. Men det handler om at forberede os og indstille os på det fra meget, meget godt hold. Midtjylland tabte der i sidste sæson og Brøndby i den her sæson. Så vi ved, at der venter os en svær opgave i fra meget, meget.